Guldbamsen, alle vil have. Se mig lige nu, I prøver at følge med, men jeg er så svær at gennemskue. Se mig lige nu, jeg ser mig lige nu. I prøver at følge med, men jeg er så svær at gennemskue. Jeg vil ikke sidde på en bænk. Se, der kommer guldmønter ud. Ser mig, at hun venter. Casey siger, han ikke har sovet i et år. Men det passer ikke, snakket med hans mor. En gave til dig, så har jeg en gave til hele Danmark. Køb en guldbamse og vind en tur i det gyldne tårn med gulddreng. Vi ses, Danmark.